Nå, Anning, I har været på tur med jeres efterskole heroppe til Nordjylland. Har du mulighed for lige at sætte lidt ord på det? Ja, det har jeg. Vi kontaktede jer, Vest Event, fordi vi havde nogle idéer om, at vi gerne ville et sted hen, hvor vi kunne være samlet alle sammen. Vi er 230 elever, og det sagde det kunne I godt tilbyde. Og der har vi boet herude på Landdal, et super fint sted, hvor vi synes, der er god mulighed for aktiviteter. Samtidig så havde vi tidligere lavet en introtur, hvor vi ikke kunne tilbyde aktiviteter til vores unge mennesker, hvor alle kom igennem den enkelte aktivitet. Det kan I. Ja. Og der har vi valgt nogle aktiviteter, hvor de kommer ud for noget, de ikke normalt bliver udsat for, plus at vi har valgt noget, som sætter fokus på samarbejde og det at være et team. Ja, okay. Hvad skulle komme I fra? Flemming F. Ja. Flemming F-skole, okay. Hvad er I på her, Flemming Alfred? Vi er på introtur heroppe ved Løkken, hvor vi er ude og prøve en masse ting. Ja, okay. Yes. Hvad synes I om de ting, I har prøvet heroppe, så drenge? Det var skideskægt og meget hårdt. Ja, godt. Ja. Det her vandsport, det er virkelig sjovt. Meget udfordrende. Falder i vandet. Ikke så slemt som man tror. Nej, okay. Ja. Hvad synes I om det i forhold til, er det noget andre også skulle prøve, eller hvad? Helt klart. 100%. Okay. Det er ikke bare noget, I siger? Nej, altså det er faktisk pisse sjovt. Altså, jeg var selv lidt skeptisk, da vi var derovre og stod og skulle til det. Men så kommer man ud og prøver det, og så er det faktisk pisse sjovt. Ja, okay. Har I prøvet andet end vandsport, mens I er heroppe? Ja, vi har prøvet UCR-løb, for eksempel. Det var vi på i går, og så har vi også været i svømmehandel. Ja. Hvad med det UCR-løb, eller team race, som det sidder? Hvad synes I om det? Det var meget hårdt. Det var meget udfordrende. Ja. Og alle sanser skulle i brug. Okay, yes. Og man skulle også bruge hjernen. Det skulle man. Det er nok derfor, vi ikke klarede os så godt. Okay, skide godt. Tak for det, drenge. Gør så det. Ja, du nævnte lige der med de aktiviteter, I selv er med til at vælge. Hvordan synes du ellers omkring det at komme til Nordjylland med Flemming F-skole? Altså, størsteparten af vores elever, de kommer jo ned fra Horsens, Vejle, Aarhus-området dernede. Så der er ikke så mange, der kommer herop fra Nordjylland af. Og vi valgte blandt andet at komme til Løkken, fordi at der er den der store, lækre, brede strand, hvor der er et stort udsyn, og hvor alle eleverne kan være aktive hen ad stranden. Så der kan de se hinanden og være sammen og opleve hinanden, og det er bare vanvittigt lækkert. Ja, okay. Så det har meget at sige, det her med stranden, synes du? Okay, ja. Hvad tænker du omkring det, jeg oplever her? Er det noget, du kan finde på at anbefale andre? Ja, og vi har jo også fået det her anbefalet på den måde, at vi ved, at andre har arbejdet med det her med at surfe. Ja. Og jeg kunne godt anbefale, og vi kan godt anbefale det her med samarbejde og teamøvelser i et miljø, hvor eleverne jo normalt ikke færdes, og med nogle aktiviteter, de ikke normalvis bolder sig i. Så derfor så mødes de jo alle sammen sådan lidt på lige vilkår. Okay.